dancing baby, just slip a sable under the tree for me. I've been an awful good girl, dancing baby, so hurry down the chimney tonight, yeah. Dancing baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear. Dancing baby, so hurry down the chimney tonight. Hej piger, i dag der er det første søndag i advent, og det har jeg bare glædet mig helt meget til. Og i den anledning har jeg taget nissehue på. Er den ikke smuk? Det synes jeg. Ej, ved du hvad, jeg er simpelthen glad med nissehue, men jeg synes, at nu hvor det er en adventsfilmkalender, et eller andet, så synes jeg også, at det skal være lidt julet. Fordi at jeg har besluttet mig for, at jeg laver en julekalender i år, som alle mulige andre gør, fordi at jeg ser ikke mig selv som sådan en YouTuber, fordi jeg lægger egentlig ikke så mange videoer op, men jeg kan godt lide at lægge en enkelt op en gang imellem. Så derfor har jeg valgt, at jeg lægger en video op hver søndag den her måned, hvor jeg viser, hvad jeg har fået i adventsgave, og så laver jeg noget ala juletema, hvor jeg enten viser mine julegaver, som jeg gør i dag, eller måske nogle must-haves, julemust-haves og sådan noget. Så det er bare super fint, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang med det her, så ja, jeg håber rigtig meget, at I vil se med. Og jeg vil som sagt starte med de her videoer med at sådan vise min adventsgave, som jeg har fået i dag. Jeg har dog ikke pakket den op endnu, men jeg ved godt, hvad det er, men jeg synes, at jeg lige så godt kunne pakke den op sammen med jer, så det vil jeg gøre. Og min adventsgave, den er lige her, og den er købt i Salling. Okay, det er lidt snyd, jeg var med til at købe den, men det var fordi, at vi var inde i Salling, og så kiggede jeg på den her ting, og så sagde jeg, at den køber jeg nu, fordi den var på tilbud, og så sagde hun så, min mor, så sagde hun, at du kan også få den i adventsgave, og så var det sådan, ja, ja, så slipper jeg for at betale. men ja, lad os bare åbne den her gave. Yes. Og jeg tager lige båndet af her. Jeg håber, at jeg kan se. Jeg ved ikke helt, om jeg kan, men det tror jeg godt, jeg kan. Og så kan man sådan lige åbne her, baby. Det er Salings pakker, det her. Det er sådan altid om julen, der er det sådan nogle her. Yes. Og ned i, der er der en grå sag her, som er mega lækker. Ja, det er en sådan... ikke lang cardigan, men den går ned over numsen. Og ja, den ser bare sådan her ud, og den er mega lækker. Den er fra Vila og kostede normalt 225, tror jeg. Og så har vi taget ned til halv pris. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det er. 115 eller sådan noget. Er det ikke det? Der er omkring et eller andet. Jeg er ikke så god til at regne. Ja, ja, det er lige meget. Men yes. Den er jeg bare super glad for, fordi jeg bare har let efter sådan en grå cardigan mega længe, og ja, nu fik jeg endelig en, og så var den også på tilbud, og det var bare super fint. Så ja, den glæder mig rigtig meget til at tage i brug, og jeg kan jo egentlig lige så godt tage den på lige nu, for jeg synes, at den er lidt koldt. Jeg havde faktisk ikke engang skulle den på i dag, så ja, jeg tager den på. Jeg vil nok lige nakke den først, hvis jeg kan. Ej, det kunne jeg. Okay, og så tager vi den lige på. Ej. Den er bare mega lækker. Det er bare den bedste adventsgave, sådan. Jeg kan godt lide at få tøj. Det er sådan dejligt. Især, altså jeg køber ikke så meget tøj sådan lige for tiden. Så det er rart at få lidt nyt. ja. Så er den ikke nogenlunde. Det er faktisk en størrelse large, fordi jeg synes, at den anden den gik sådan mega langt op under armhulerne, og det gider jeg ikke, fordi jeg vil gerne bare have sådan en cozy, sådan afslappende trøje, cardigan, som man bare sådan kan tage på, hvis man fryser, eller bare sådan en hyggesøndag, eller sådan noget, som det er i dag. Jeg vil i dag fortælle jer, hvad jeg ønsker mig i julegave, fordi det er blevet efterspurgt sindssygt meget, hvad jeg ønsker mig til jul, og jeg har sådan overvejet meget at lave en collage på min blog, hvor det var, jeg kunne lave det, men jeg synes, det var svært at finde billeder af alle ting, og ja, så det endte bare med, at jeg fandt på noget, som andre kunne ønske sig, så det var sådan, ja. Men nu laver jeg det på video, og så har jeg mulighed for sådan at vise det på skærmen, så det er jo super fint. Og hver gang jeg fortæller om en ting, så siger jeg både pris og hvad det hedder, og måske også, hvor det kan købes. Og så vil det være et billede på skærmen. Jeg ved ikke lige, hvor hen endnu, men det finder jeg ud af, når jeg redigerer den her video. Yes. Men mit første ønske, som står på min ønskeseddel, det er et Bech Christensen armbånd, som er sådan et Samer læder armbånd.
Og det jeg ønsker mig, det er en model, der hedder Selma, og er i farven black. Og så er det 17 cm, og det er bare super fint, og jeg har selv et B. Christensen armbånd i forvejen, men jeg gerne have flere. Og det koster 585 kroner, og ja, det er bare super fint. Og så ønsker jeg mig sådan et Ralph Lauren Big Pony Woman Set i julegave med sådan en, den indeholder Big Pony 2, pink og et toilet. Det er en parfume. Og så en body mist til 50 ml. Og det er sådan en æske, jeg ved, I har nok set den eller sådan noget. Men den koster 300 kroner, og ja, jeg synes bare, den pinke, det er den bedste af de der fire, man kan få. De hedder sådan 1, 2, 3, 4, og så det toeren, jeg ønsker mig, den er pink, og den er bare mega god. Oh. Og så ønsker jeg mig en Jane Køhnig mellem fletring, og det er i sort rullineret sølv, hedder det vist bare. Og en størrelse 49, og den koster 500 kroner. Ja, jeg har den her fra Jane Køhnig, og den her fra Jane Køhnig. Okay, det var ikke så godt det der. Så ja, det er jeg rigtig glad for, Jane Køhnig, og ja, hvorfor ikke ønsker sådan noget så? Og så ønsker jeg mig en Tommy Hilfiger t-shirt, som er sådan V-neck, V-halset. Med sådan et, den er bare hvid, og så er det en t-shirt, og så er der sådan Tommy Hilfiger mærke her. Og den koster 300 kroner, og jeg håber virkelig, virkelig, virkelig meget for den, for jeg synes bare, den er så smuk. Meget sådan enkelt, men jeg synes stadig, den er smuk. Og så ønsker jeg mig en MAC blush, og det er den, der hedder Well Dressed. Jeg har faktisk ikke set den i virkeligheden, jeg fandt den bare på deres side, og så tænkte jeg, ej, den er faktisk ret pæn. Så jeg håber, den er pæn, hvis at min mor køber den, eller en anden køber den. men ja, den koster 195 kroner. Og så ønsker jeg mig en Benefit The Real Mascara. Og ja, den er bare på Benefit, og den koster 200 kroner. Og ja, jeg håber bare, jeg får den. Folk de siger, at den er mega god, og ja, jeg trænger lidt til en ny mascara, så den ønsker jeg mig også. Lad os bare gå videre. Og så ønsker jeg mig et Beth Søndergaard Samara tørklæde, og det er i farven Mouse. Og det koster 500 kroner, og den er bare, det er bare et vildt flot tørklæde, og jeg håber rigtig meget, jeg får det. Og Beck Søndergaard, det var sådan mega lækker kvalitet. Ej, de laver de bedste tørklæder, jeg elsker Beck Søndergaard. Og så ønsker jeg mig et lille skjold vedhæng i sort rullineret Sterling. Hvad hedder det? Sterling? Det hedder ikke sølv. Fra Janne Køhnig, og den koster 550 kroner, og det var sådan et vedhæng til ens halskæde, og jeg har i forvejen de her to vedhæng til min halskæde. Og dertil der ønsker jeg mig en enkelt kuglekæde i rullineret sølv, og det er i 42 cm, så det vil sige, at den går sådan cirka hertil, og den her den går sådan ned til brystet. Så ja, så kan den have to på, eller sådan, ja, det er måske lidt forskelligt. og den koster 300 kroner, så yes. Og så ønsker jeg mig et lyseblåt stribet natsæt fra Ellers, og det koster 250 kroner, og ja. Og det sidste ønske, jeg har, det er en Marc Jacobs Dot parfume i 30 ml. Og der er fundet en hjemmeside, hvor den koster 269 kroner. Og det er jo sindssygt billigt i forhold til, hvis den koster 400 kroner ud i tipperne. Og det var, bare, den dufter så godt, den parfume. Ja, og det var sådan set alle mine ønsker. Jeg håber, at I synes godt om mine ønsker og kunne måske bruge det til noget, til noget inspiration. Og ja, så må I meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad I ønsker jer til jul. Og ja, det her det var så bare mit første afsnit af Adventskalender 2014. Og selvfølgelig så skal I have en super dejlig jul, fordi at det er bare det bedste tid på året. Og det håber jeg også, I synes. Ja, og så må I bare have det rigtig godt, til vi ses igen. Hej hej!